Christina. Medina. Det var Rikke. Jeg er virkelig inspireret, så... Jamen, det er vi super glade for. Og vi ringer til den næste. Velkommen tilbage til et liv i frihed. Live Q&A show, hvor du ringer, og vi svarer på dine spørgsmål. Er du klar? Vi er klar. Sådan. Den første, vi har med i dag, det er Rikke, som vi vil give et kald lige nu. Lad os se, om hun er med os på den varme linje. Hallo? Hej. Hej, er det Rikke? Rikke? Velkommen til. Kan du høre os? Ja. Det var godt. Vi er glade for at have dig med. Jeg er også glad for, at jeg må komme med. Nå, men det var godt. Har du det godt? Det har jeg. Det var godt. Må du, er du klar på at stille dit spørgsmål? Det har jeg. Det er lidt, der er lige lidt historie med, men det er fordi, jeg følger med på jeres YouTube-kanal og får selvfølgelig jeres mail, men jeg er ikke inde i et forløb hos jer. Så jeg ønsker egentlig bare at spørge, hvordan jeg navigerer bedst muligt rundt i alle jeres materiale, fordi det er brugbart på alle måder. Jeg mangler bare en sti og får samlet alle videoerne, alle guldkundene. Ja, så der er du overvældet af alt materialet. Ja, jeg mangler en sti igennem det, for jeg kan godt se, at der ligger rigtig, rigtig meget godt, jeg bruger. Ja. Det kan jeg også godt forstå. Vi kommer til at holde et online event, så det er altid en god idé at deltage i dem, synes jeg selv, når vi holder de her online eventer. Men når det kommer til vores materialer her, så vil jeg sige, følg med i den her podcast, som du jo også er en del af nu. Hver uge, den kommer til at være hver uge, man kan følge den her på YouTube, som du lige selv har gjort reklame for os, eller på Spotify. Og ellers så har vi også en millionær mindset-gruppe på Facebook. Og det vil jeg nok se som sådan lidt en daglig vitaminpille, man får bare til sit sind selvfølgelig. Og så på vores hjemmeside under, jeg tror det hedder gratis værktøjer, der er der forskellige freebies, altså forskellige sådan øvelser, man kan gå igennem. Og her tror jeg faktisk bare, jeg vil ikke tage dem alle sammen, men prøv at kigge på, hvilke af de her overskrifter, som lige nu resonerer mest med dig. Hvad føler du, at du har mest brug for? Det kan være målafklaring, det kan være ens selvbillede, det kan være overvinde frygten. Hvor du lige føler, at det her det er aktuelt for mig lige nu. Ja. Så jeg vil næsten sige, ja, på den måde, så føler du faktisk har en god struktur. Og selvfølgelig, jeg ser de ting, som vi lægger ud på YouTube ellers, men du behøver ikke at se samtlige reels, for eksempel, for at få det hele med. Nej, så det vil sige, at hjemmesiden det faktisk er indgangen, og så er der lidt opsummering altså på de forskellige medier, både på YouTube og så på Facebooken, og så selvfølgelig på podcasten. Det vil sige, så hvis jeg har indgangen som hjemmesiden, og så følger med på de andre kanaler, så er jeg sådan, okay, jeg er godt dækket ind. Det tænker jeg helt klart, ja. Altså på hjemmesiden, der har du nogle redskaber, som du kan arbejde lidt med. Og de her podcast og de opslag, vi har på vores millionær mindset-siden og vores fanside, det er selvfølgelig nok lidt mere for inspiration, men der kan helt klart også være ting deri, som kan få en til at reflektere over tingene i forhold til sit eget liv. Men hjemmeside, millionær mindset-gruppen og så vores podcast, så er du ret godt kørende. Jamen, det er fantastisk. Jeg er virkelig inspireret, så tusind tak for det. Fedt. Jamen, det er vi super glade for. Det er godt. Tak for at du ringede ind. Hej, hej. Det er godt. Hej. Det var Rikke. Og husk, hvis du ønsker at følge med, så abonner på den her YouTube-kanal. Og så ses vi altid hver eneste dag. Og vi ringer til den næste. Vi er klar. Hallo? Ja, kan I høre mig? Yes. Hvem har vi på? Medina. Hej, Medina. Ja. Hej. Og velkommen på. Tusind tak. Du har et spørgsmål til os. Ja. Som vi forhåbentlig kan svare på. Ja, det tænker jeg godt, I kan. Det er fordi, at jeg har det sådan der, for eksempel, når jeg prøver at sætte mig nogle mål, ikke? Og sådan, fordi jeg prøver meget at gå ind i det der law of attraction og tankernes kraft og alt det der, ikke? Men jeg har ADHD, så jeg kan godt have meget tankemidler. Så hver gang, at man prøver at sætte sig på noget, så føler man for angst, du ved, sådan der ikke hjertebanken. Hver gang, at man sådan sætter sig nogle høje mål og tænker, okay, nu gør jeg det her, ikke? Ja. Så føler jeg bare, at jeg får det, ligesom jeg får angst. Hver gang, at jeg prøver at nå sådan frem og rettet, så får jeg angst. Så er det ligesom om, at jeg vil hellere træde 10 skridt tilbage-agtigt, ikke? Ja. Fordi jeg får den der følelse i min krop, det er ubehageligt at få det der hjertebanken og tankemidler og alle de der ting, ikke? Ja. Træner også en rigtig meget. Ja. Så jeg ved ikke rigtig, hvordan man skal komme væk fra det, fordi jeg ved, at det er det, der spænder ben for, at jeg ligesom kan komme videre. Her der vil jeg faktisk anbefale at sætte lidt mindre mål. Sætte et delmål, som ikke virker, lad os sige, så stor, så presserende. Således at,
lad os sige, husk dengang jeg startede, hvor Bob han nævnte også, at hvis jeg havde et mål om at få, lad os sige, 100 kunder, og for mig det var et rigtig stort mål, så bare sæt målet til at få, lad os sige, 5 kunder. Det virker ikke så, lad os sige, angstprovokerende, det ville jeg kunne lykkes med. Og når jeg så havde nået det mål, så satte jeg så det næste delmål, som var 10 kunder. Og på et eller andet tidspunkt, så nåede jeg så det store mål, som var 100 kunder. Så du kan se det lidt ligesom, hvis vi skulle bestige Mount Everest, at vi delte, lad os sige, målet op i små delmåle. Så det første mål var første base camp, anden base camp, tredje base camp, og så toppen. Okay. Så det er faktisk den måde, jeg ligesom vil anbefale, og som jeg også selv har gjort. Okay, fordi nogle gange får jeg den der følelse af sig. Lad os sige, en følelse af angst. Jeg føler, om det store mål eller små mål, ikke? Så føler jeg bare, at den der angst, den ligesom bare kommer ind og ligesom bare gror og klapper fuldstændig alt noget for mig. Og når jeg får det der med at få det der, hvor man får det, man kan godt have sådan en vejrtrækningsbesvær, når man får angst, eller ved, det er ligesom om, alt bare stopper op for en fuldstændig, ikke? Ja. Og du bare stivner-agtigt. Og så er det ligesom om, at når du prøver at træde ud af den der konfrontation, så er du mest lyst til bare... Eller når du prøver at træde ud af den, så er du mest lyst til at blive i den, fordi du får det så psykisk dårligt-agtigt, ikke? Når du får de der angstanfald. Ja. Jeg tror det giver god mening, at man kan have det på den måde. I det her tilfælde vil jeg ligesom Kasper sige, prøv, du skal ikke glemme det store mål, for det er højst sandsynligt det, du virkelig gerne vil. Altså vi skal gå efter, hvad en af stedene virkelig gerne vil. Men tænk på det næste babyskridt. Mange gange så har vi en tendens til, at vi skal prøve på at kapere det hele, overkomme det hele, nå det hele. Da vi ringer op til dig her, så svarer du på telefonen, ikke også? Du trykker på den grønne knap. Lige så hold det så simpelt. Ligesom et barn, der skal lære at gå, ikke også? Det har heller ikke lært alle tingene. Det forsøger bare at først at kravle, og så, du ved, så hold det så simpelt som muligt, og gør nærmest det næste skridt så lille som muligt. Okay. Det betyder ikke, at du ikke kommer derhen. I sidste ende, så kan vi kun fokusere på, hvad der ligger lige foran os. Den næste lille ting, vi kan gøre. Og hvis du vil gøre nok små ting hver dag over en længere periode, så til sidst, så vil du se dig selv stå på toppen af det bjerg her og kigge tilbage på den rejse, du er gået igennem. Ja, lige præcis. Det er noget, der går ved hjem. Så glem alt i forhold til at sige fortiden og fremtiden, men bare som Jeppe han siger, fokuser på, hvor vi er henne lige nu og her. Fordi mange gange, når vi begynder at tænke i fremtiden, så kommer alle de her, lad os sige, tvivl, frygt og usikkerheden, angsten. Men bare igen, lige nu her igen, så bare mærk os selv. Hvad kan vi gøre nu? Ja. Ja, ret. Ellers så, Tobias, har vi ikke en mønt? En vindermønt? En hvad? Vi har en vindermønt her. En mønt, vi faktisk anbefaler, at folk de går med. Vi kalder det en vindermønt, således på den ene side, der står der responder, og du er i kontrol. Og på den modsatte side, der står der reagere, og du taber kontrol. Så mange af vores deltagere går faktisk med den her mønt her. Således de hele bliver mindet om, jeg skal huske at respondere, frem for at reagere. At jeg ligesom har mulighed for at vælge mine tanker, frem for at reagere. Så vi vil faktisk sende den her mønt til dig. Hvis du lige sender en besked til os i forhold til din adresse, så skal vi nok lige sende som en vindermønt til dig. Ej, hvor er I søde. Tak. Og tak fordi du ringede ind. Ja, og tusind tak for, at I tog jer tid til mig. Selvfølgelig. Det var en fantastisk dag. Tak, og lige måde. Hej, hej. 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 Og hvis du godt kunne tænke dig også at få fat i en vindermønt, eller noget af vores andet merchandise, bøger, målkort, hvad end det måtte være, sørg for at gå ind på vores YouTube-kanal, abonner og smid en kommentar, så har du også mulighed for at komme med på de her kald og få noget af vores merchandise. Og husk, livet er godt, men det kan altid blive bedre. Tak for dig.